Diablo live, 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 live i Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Stemningen er fantastisk her på Heartland Festivalen, og som man kan høre i baggrunden, så varmer vi op til, at der også kommer lidt dejlig musik. Og det er dig, der er ansvarlig for det, Mads Bæren. Du er musikbibliotekar, og så er du altså ansvarlig for filmbibliotekernes indsats her ved festivalen. Hvad er der skal ske nu her? Jamen, vi har en morgensang, som vi holdt sidste år for første gang, og den har vi fået lov til af Heartland at gentage en gang til. Så det er vi super glade for, fordi det var en kæmpe succes sidste år, og jeg glæder mig bare til, at vi skal til at synge højskolesange sammen, alle sammen. Nu så er det filmbibliotekerne, og bag det ligger jo altså Odensebibliotekerne, bibliotekerne i Forborg Midtfyn Kommune, Svendborg og Langeland. Og hold op! Ja, det er live. Så er der lydtest. Ja. Hvad betyder det at have sådan et samarbejde på Fyn mellem bibliotekerne? Jamen, det betyder rigtig meget. Altså, det er jo rart, at sådan en festival som Heartland giver os en mulighed for, at vi sådan på tværs af alle de biblioteker, vi har, kan få lov til at udvikle noget sammen. Altså, det er jo, nu er det mig fra Odense, der ligesom er ham, der er her til morgensangen, men bag mig er der jo en masse forberedelser sammen med de andre biblioteker. Og det er en stor fornøjelse, og så er det jo fedt for Heartland, fra Heartlands side, at vi... at de støtter op omkring bibliotekernes formål. Det er vi super glade for, at vi kan få lov til, fordi det er jo ikke kun morgensangen, vi har. Vi har jo en masse små biblioteker spredt rundt omkring over hele festivalen, hvor vi giver bøger ud til folk, som de kan læse undervejs af festivalen. Der er masser af service til gæsterne her på Heartland Festivalen. Og en del af det er jo altså Forborg Midtfyn Kommunes ambassade med mere end 60 frivillige, der er med til at servicere de mange festivalgæster. Stemningen er god. Livet er godt. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.